Hej og velkommen til Isolering Priser. Det du ser her er isolatøren, der gør klar til at isolere mellem kælder og første sal. Der findes selvfølgelig flere årsager til, at man ønsker at isolere mellem to etager. I det her tilfælde er der en kælder nedenunder, som ikke skal varmes op, så derfor så ønsker vi jo ikke at få træk op igennem. Dernæst kan årsagen jo selvfølgelig også være, at man isolerer simpelthen på grund af lyd, eller at det er en udlejningsejendom, og at der er selvfølgelig forskel på varmeregningen nedenunder, og så etagen opover. Det vi ser her på billedet nu, det er isoleringsmaskinen. Det er den, som rent faktisk sprøjter papiruld, i det her tilfælde ind igennem slangen, som vi ser lige om lidt, og derefter så kommer det selvfølgelig igennem, eller ind i huset ved hjælp af det lange rør, vi så tidligere. Det vi ser nu, det er isolatøren, som sprøjter papirulden ind. I er selvfølgelig hjertelig velkommen til at gå ind på vores hjemmeside og finde flere informationer.